Så, goddag og velkommen til den her video. Det er Just Cause 2, og det er bare lige demoen, men jeg får snart det ægte. 3 nu kommer jo snart, så. Men jeg tænker, at jeg lige lave en lille video, hvor jeg lige optager det her. Og det er jo godt nok. Så er det lærligt, kan du. Boys. Nu skrider jeg. Wow. Og jeg vil ikke give reklamation. Ja. Det var lige en, der kaldte. Jeg gider ikke reklamation, og andre bare rundt og hylder mig. Det bliver nok ikke lige så langt, den her video her. Men der kommer meget mere med det. Det er det bare episode 1. Så det er jo fint nok. Whoop. Whoop. Den rammer dårligt. Rammer skidt. Det er se som min faktisk min fjerde video. Nummer anden video jeg optager. Jeg har jo været ved at optage det her i dag, men så bliver jeg forstyrret første gang. Det var en ven, der ringte, og så fuck videoen, så duede det jo ikke mere. Nu ringte der over Skype lige pludselig, mens jeg var ved at optage det her, og det kørte bare godt, og der var noget 5 minutter hen eller sådan noget. Men jeg starter en ny en, og er færdig med lige snakke med ham. Så ringer den næste ven. Så var det hele. Så gad jeg sgu ikke mere, fordi så er jeg ikke mere tid. Men nu fik jeg så lige tid, så nu tager jeg sgu i videoen. Den der er meget hurtig egentlig. Den er fed. Lidt skræmmende. Er det ikke skræmmende? Det ved jeg sgu ikke. Fanden er den hurtig. Hurtigere. Se lige om vi kan komme op her. Kom nu. Nå. Den der snaps her lige. Så tager jeg lige bagfra. Så bare op. Så bare op på hesten. Kan lave noget. Nå, vi prøver lige om vi kommer op her. Kan vi ikke. Og måske. Og husk, der kommer Battlefield ud på kanalen nu. Og det er også første episode. Så er det sgu lærligt, kan du. Kom nu. Ja. Sådan der. Der er vi lige næste. Whoop.
morgen er der også kommet ny video. Det vil nok også onsdag. Ja, det ved der. Nu er det. Og jeg tror sgu det var det lige her. Det var bare de første video her, hvor jeg lige spiller Just Cause, og der kom mange nye videoer i Just Cause 2. Og jeg kan også se det i demo-versionen her. Men i hvert fald, vi ses i næste video. Tak fordi I så.